Det er en stor glæde for mig den eftermiddag at dele med dere nogle tanker om ægteskab og familie og Luthers syn til denne tema. Men først gennem dette år, 500 års reformationsjubilæet, har vi hørt lidt mere om Luther end vi gør i et vanligt år. Det gælder også for årskonference vår. Vi har hørt om Luthers liv. Vi har snakket om de tre solas og reformationen. Senere i dag skal vi høre om Luther og musik. Og som om det ikke var nok om temaet Luther, skal du i løbet af de næste 45 minutter høre om Luther, ægteskab og familie. Her er det mere som kan siges. Likevel diskuterer jeg bare tre emner. Først hører vi hvordan Luthers reformationslære og hans lære om ægteskab og familie hænger sammen, at de faktisk ikke kan skilles. Så diskuterer jeg Luthers forståelse af ægteskabets oprindelse og formål. Og til sidst skal vi snakke om Luthers ophævelse af ægteskab og familie som de kristnes kald. Men før vi går ind i disse temaer, er det kanskje godt at begynde med et lille tankeeksperiment for at prøve at forestille os den historiske situation, som Luther befandt sig i. Vi begynder. Prøv at tænke, at du fra barndommen lærte i kirken, at ægteskab og det, som sker i ægteskab, bare er synd og skam. Det ville være mere bedre om ægteskab og familieliv blev byttet ud med kloster og celibat. Man burde heller forfølge dette, dersom man ville sikre hellighed og himlen for sig selv. Eller prøv at tænke, at du lægger en hellig ed, kanskje til og med som barn, uden at vite noget om menneskelige begær, som kommer når man bliver voksen. Jordisk og evig straf loves dersom du skulle bryde denne ed. Så tager livet dig igen. Det fører ofte til fristelse, skamfulde synder, ja et fængsel af skyld, uden nogen muligheder for flugt eller noget håb om noget og miskunnhed. Eller prøv at tænke, at du var far eller mor og dit barn, din hjælper når du bliver ældre, som skal tage vare på dig, må din vilje og uden din tilladelse melder sig ind til klosteret og forlader verden. Kirken selv støtter dit barn. Eller dit barn finder en ven du ikke synes mere om og bliver hemmelig gift. Der er ingenting du kan gøre mod dette ægteskab, fordi kirken siger at hemmelige ægteskab gælder lige mere som andre ægteskab. Nu skal denne svigersøn eller datteren din, denne som du ikke synes mere om, arve din gård. Eller til slut, forestil dig en situation, hvor ægteskab allerede betragtet som mindre hellig og en andre klasses institution bliver fyldt af regler og forskrifter. Hvem du kan gifte dig med, når du kan gifte dig, og hvordan livet i ægteskabet skal se ud. Alt har mange forskrifter. Og at gå mod disse forskrifter, som altså ikke findes i Bibelen, kaldes synd. Hvad vil du have gjort? For at prøve at svare på mine egne spørgsmål, tror jeg vil have søgt mig en avlat. Eller to, eller tre. Hvad andet kunne man have gjort? Unødvendigt at sige situationer som de jeg netop nævnte var alle relevante problemer til Luthers tid. Klosterlivet og celibat førte til åndelige problemer for dem, som tog eden. Præsten og hans uofficielle hustru og barn var en pågående vits gennem middelalderen. Forældrenes autoritet var fornægtet og blev undergravet af kirken. Regler og forskrifter, som ikke findes i skriften, vejer tungt på mand og kvinde i ægteskabet. Kort sagt, ægteskabet som institution, forældrenes autoritet, familien og den enkelte samvittighed blev overladt til den værst tænkelige situation. Ægteskabet var angrebet af den såkaldte kirken selv. Men
Det som skjedde i den romerske kirken, skjedde ikke bare i kirken eller ved kirken i denne tidsepoken. Her vil jeg peke på djævelen, som altid har stået mod Guds vilje, værk og ord. Hans destruktive natur er ret først og fremmest mod den centrale lære i Bibelen. Frelse ved nåde alene, gennem troen alene, på grund af Kristus alene. Hans gjerning går likevel langt videre end det. Han står mod Guds ord, uansett hvad som står der. Al ordning og liv, regering og lov, ægteskab og familie, alt står i sigtemålet hans. Luther forstår det. Han vidste også, at en god regering og et stabilt familieliv er nødvendig for at evangeliet kan forkyndes. Derfor ægteskab og familieliv var og er ikke tema bare af tangentiel betydning. De står ret ved siden af det, som er mest centralt, nemlig lære om retfærdiggørelse, Jesus og frelse selv. Bortset fra evangeliet selv, må disse temaer være ret forstået, forsvaret og beskyttet. I en situation, hvor ægteskab og familie oplever så mye modstand, hvad er den bedste metode for at redde og hjælpe dem? Jeg kan ikke svare på alle spørgsmål, som vi møder i vores nuværende situation, men jeg kan bekræfte, at for Luther kom støtte og hjælp for familien og ægteskab gennem genrejsning af Guds ord, sola scriptura, og lære om retfærdiggørelse ved nåde gennem troen i Kristus. Hjertet i kristen tro var det vigtigste, som skulle til for at redde og støtte ægteskab og familieliv fra dem, som havde skadet disse ting. Forholdet mellem reformationslære og ægteskab og familie er noget, som kan observeres både tematisk og kronologisk. Hvis vi markerer reformationens begyndelse i oktober 1517, er det interessant at observere, at Luthers første tekster i forbindelse med ægteskab dukket op bare et år senere, i januar 1519. Men hans prædiken om ægteskabet, eller en sermon fra den ærlige stand. Her opretholdt Luther endnu nogle af de historiske elementer af den katolske lære, for eksempel ægteskabets sakramentale karakter. Men det påfølgende året, 1520, begyndte de naturlige konklusioner af Luthers reformationsopdagelse at dukke op. Nu begyndte Luther at skrive om præsteægteskab og cølibat. I 1521 blev de første præster gift. I 1522, bare nogle måneder efter at Luther forlod Wartburgsfæstningen, begyndte han at artikulere sin lære om ægteskab i en traktat, som kaldes om det ægteskabelige liv, eller familien liv. Fra dette tema ville ikke Luther komme til at vike, men heller fordybe sig gennem resten af sin karriere. De centrale temaer af reformationen kunne ikke føre til noget andet end at have påvirkning på kirkens lære og forståelse af ægteskab og familieliv. Råbet om at gå tilbage til skriften alene kunne ikke gjøres anderledes end ved at rydde op i ægteskab fra de tunge lagene af menneskeskabt råd eller regler, som havde akkumuleret gennem århundreder. Kort opsummeret, selv om hjertet af reformationslæren ikke var ægteskab og familie, kan det ikke være nogen spørgsmål om at disse temaer var centrale i reformationen, og ikke let kan skilles fra den. I Luthers liv og arbejde blev det et tilfælde gennem resten af hans karriere også. Temaer ægteskab og familieliv dukket op igen og igen, for eksempel i hans forelæsninger om 1. Korintherbrev, om salmene, om 1. Mosebog, i prædikener i hustale med den lille katekisme og så videre. Til og med i Luthers sidste store forelæsninger om 1. Mosebog, forelæsninger som han trengte 10 år at blive færdig med, 1535 til 1545, ret før han døde, stod ægteskab og familieliv frem for næsten alt andet i Luthers tolkning af den kristne tro og liv. Men
Hvordan påvirket reformasjonslæren ekteskap og familie? For eksempel, hva skjedde da Luther gjenopprettet Bibelens lære at frelse ikke noe som kan bli fortjent, men i stedet for noe som fritt tilbys og gis til den falne og syndige mann? Det var ikke bare reduserte inntekter som en følge av færre avlatssalg som skapte bry for den katolske kirke. Hele den katolske forståelsen av hellighet og meriter ble påvirket. Når klosterlivet og sølibat tidligere var ansett som en spesiell og bedre vei til frelse, noe som Luther selv en gang hadde tenkt og levd, var slike nå bevist som verdiløse. Dessuten, å sette en verdi på slike ting var ingenting annet enn en fornærmelse mot Kristi hellige og dyrebare blod. Nei, det var ikke lenger mulig å betrakte klosterlivet som helligere eller mer opphøyet enn et vanlig og ydmykt ekteskap. Det andre aspektet av reformasjonslæren som påvirket ekteskap og familieliv, var Luthers insistering på Skriften alene. Hvor og når Guds ord fikk endelig autoritet over tro og liv, måtte den kanoniske rett og tradisjon trekke seg til bakgrunnen. Regler og forskrifter som tidligere ble holdt over ekteskap, ble nå av minimal betydning. Ekteskap kunne nå bli sett i Bibelens lys. Praksis som står imot Bibelens lære kunne nå rettes opp i. Hemmelig forlovelse og ekteskap uten foreldrenes godkjennelse og med kirkens tillatelse ble i større grad forhindret. Godgjerning ble redefinert i samsvar med Skriften, og ikke bare det som kirken foreskrev. Det betyr at klosterlivets åndelige egoisme, fromhet og kyskhet ikke lenger kunne være opphøyet som Gud behagende. Tvert imot, bare disse ting som Gud bekreftet i sitt ord kunne kalles en god gjerning, og da bare gjennom troen. Denne nye forståelsen av den gode gjerning og det som kalles god for de kristne var av sentral betydning for Luthers lære om ekteskap. Mens ekteskap tidligere ble behandlet som en andreklasses livsstil før reformasjonen, ble det nå helt klart at klosterliv og sølibat bare hadde en begrenset bibelsk begrunnelse. De mangler Guds klare og universelle befaling. Ekteskap og forplantning, formering på den andre siden, nøt både av Guds befaling og bekreftelse i Bibelen. Luther visste at disse stammer fra verdens begynnelse. De er bekreftet igjen og igjen gjennom Bibelen, for eksempel i de 10 budene. Og at gjennom ekteskap og familie fullførte Gud sitt løfte om å sende en frelse. Med andre ord, hvordan kunne kirkens samfunn eller noen annen ture å kalle Guds skapning, som inkluderer ekteskap og forplantning, noe annet enn Gud, godt, til og med overmåte godt? Luther selv var gift. Nå fortsetter vi med neste punkt. I umiddelbar nærhet til Luthers gjenopprettede forståelse av ekteskapets tiltenkte og opprinnelige godhet, og hans vektlegging av at ekteskap først og fremst må forstås i samsvar med det skapte opprinnelse og hensikt. Det skulle ikke bare forstås som det opplevd i denne falne verden. Det vil si, hvis man må definere ekteskap i samsvar med dets opprinnelse og hensikt, må man se etter Guds ord om ekteskap, dets hensikt og dets deler. Mann, kvinne, bryllup, forplantning og så videre. Og ikke verdens ord. Man må spørre Den hellige ånd gjennom Bibelen om ekteskap og familieliv, i stedet for å definere det på basis av menneskets oppfatning og opplevelse av det. Derfor gir Luther følgende definisjon på ekteskap i sine forelesninger om Første Mosebok. Men her er den sanne definisjon. Ekteskap er den guddommelige institusjon og lovlige enhet mellom mann og kvinne, med håp om etterkommere, eller i det minste for å unngå utukt og synd, for å ære Gud. Dets endelige hensikt er å lyde Gud
og at være et middel mot synd. Og kalde på Gud, og begjære, elske og oppdra barn til Guds ære, og leve med ens hustru i frygt for Gud, og at være korset. Men hvis ingen barn føder, burde du likevel gå fornøyd med hustruen din og undgå promiskuitet. Her er det enkelt at sige, at Luthers definition tager tilhøreren tilbage til Guds hensigt med ægteskab. I forbindelse med ægteskabets oprindelse siger han, ægteskab er den guddommelige institution og lovlige enhed mellem mand og kvinde. Det vil sige, ægteskab og familie blev skabt, indstiftet og befalt til mand og kvinde fra Gud, allerede fra verdens begyndelse. Dens komponenter og form, en mand og en kvinde, til døden skiller dem ad, var bestemt og fastsat af Gud allerede da, og med døden, altså efter første synd. Derfor var det for Luther klart, at man hverken har autoritet eller tilladelse til at erstatte, ændre eller gå imod dette arrangement. Luther fornægtede likevel ikke, at nogle mennesker havde gave til at leve i celibat. Men de fleste måtte ikke prøve at undgå dette. Jeg vil bare sige det. Luther er kendt igen, at ikke alle mennesker skal blive gift. Men for de fleste, det er som passer bedst. Så, hvad siger Luther om ægteskabets hensigt? Igen hjælper definition hans os. Luther giver os ægteskabets to centrale formål og hensigter. Her har vi Luthers definition igen, og vi tænker på den første hensigt, etterkommere. Med håb om etterkommere for at ære Gud, og begære, elske og opdra barn til Guds ære. Så det er veldig klart her og i mange andre steder med Luther, at det er første hensigt. Derfor har Gud skabt ægteskab. Her er det helt klart, at for Luther var ægteskabets centrale hensigt i samsvar med Guds befaling og velsignelse i 1. Mosebok, kapitel 1, vers 28. Være frugtbare og blive mange, og få etterkommere og sikre menneskeheden. Det vil sige, at ægteskabets hensigt er ikke vores egen selvrealisering. Det er ikke personlig glæde. Det handler ikke nødvendigvis om at være forelsket, selvom Luther har et helt syn på ægteskabelig kærlighed. Ægteskabets hensigt og formål er at fylde verden, og også himlen selv. Og det må vi ikke glemme, og vi kommer tilbage til dette punkt. Desværre er dette et tema, som Luther-forskningen næsten ikke har dedikeret nogen opmærksomhed til. For Luther var absolut ikke stille om temaet. Allerede i 1522, med om det ægteskabelige liv familien leben, skrev Luther om denne grundlæggende hensigt med stor klarhed. Han skrev, og Gud velsigne dem og sagde til dem, vær frugtbare og bliv mange. Fra dette år bliver vi sikre på, at mand og kvinde bør og må komme sammen for at formere sig. Det er hverken at foragte eller at latterliggøre, da Gud her giver sine velsignelser og udfører noget over sin skabelse. Dette ord, som Gud snakker, vær frugtbare og bliv mange, er ikke et bud eller en befaling, men mere end dette. Nemlig, det er et guddommeligt værk, som vi ikke får lov til at hindre. Det er nødvendigt på samme måde, som at jeg selv er en mand, og det er mere nødvendigt end at spise og drikke, end at gå på toilet og sove og stå op. Derfor, på samme måde, som at Gud ikke giver nogen befaling om at være mand eller kvinde, men skaber dem slik, at de må være sådan, så giver han heller ingen en befaling om at være frugtbare, men han skaber dem slik, at de må være frugtbare. Også, om man ikke vil være frugtbar, kan det ikke hindres. Det går sin gang gjennom prostitution, utroskab og stille synder. Så det er noget, der er indbygget i mennesker, og fører mennesker til ægteskab for de fleste mennesker. Helt til slutten af sin karriere opretholdt Luther denne forståelsen af ægteskabets hovedhensigt. Gennem sine forelæsninger fra 1. Mosebok blev Luther aldrig sliten af at peke på dette tema med forskellige begreber. Disse inkluderer forplantning som Guds vilje,
werk, ord, velsignelse og gaver. Og lidt stærkere udtrykket som Guds befaling, mandat og ordinat. Så det er lidt vanskeligt at forstå, hvad betyder Luther, når han siger, at det er et ord af Gud. Han mener, at når Gud sagde, vær frugtbare og bliv mange til den første menneske, at dette ord inkluderer ikke bare Adam og Eva, men dette ord inkluderer også mig og dig og alle. Gud har tænkt med dette ord på alle mennesker, som det skal engang eksistere. Så det er vigtigt at tænke, at Luthers begreb og hans brug af Guds ord, det indeholder vældig mange, og det er vældig stærkt og kraftfuldt. Også når vi tænker på for eksempel natverd, og at Guds ord gør det, som han siger. Også med evangeliet, når vi hører, din synd er tilgivet. Guds ord gør det, som han siger. Mere end vi kan tænke veldig ofte. Og jeg vil tage også en anden omvejen, digression. Så kommer vi. Spørgsmålet om 1. Mosebog kapitel 1, vers 28 burde forstås som en midlertidig eller permanent befaling og forordring er af afgørende betydning for Luthers ekteskabslære. For Luther var denne forordringen uden tvivl permanent. Nogle forfattere har brugt begrebet skabningsordning eller skabningsforordring for at beskrive sin forståelse. Det, som er interessant, er denne diskussionen blev ikke bare i Luthers forelæsninger og skrifter. Tværtimod rant det over ind i Augustin og sit apologi. For Melanchthon skriver med næsten samme sprog og begreber som Luther for at forsvare denne Guds forordning mod den katolske fornægtelsen, at den bliver i kraft og fortsætter. Så til tiden af Confessio Augustana og sit apologi, de katolske kirker, de sagde, at denne befaling, der er opfyldt. Der findes ikke mere. Der tvinges ikke mere. Der er færdig. Forbi. Konfutation siger, burde gjort frembringelse af etterkommere for at opfylde jorden, men siden dette nu er opfyldt, slik at der er tvingelse, hjælper burde ikke længere dem, som kan være afholdende. Og det går tilbage til Augustinus egentlig. Men i apologi til den Confessio Augustana finder vi i apologi 23. For det første, i første Mosebog lærer at menneskene blev skabt for at være frugtbare, og at det ene køn i ret forstand skal søge det andre. Vi taler nemlig ikke om begæret, som er synd, men om denne lyst, som skulle være til den tredje natur, som de kalder naturlig kærlighed. Og denne kærlighed er den sande Guds ordning for det ene køns forhold til det andre. Men der kan denne Guds ordning ikke ophæves, uden ved en enkeltstående handling af Gud. Af dette følger, at retten til at indgå ægteskab ikke kan ophæves af forordningen eller løfter. Modstanderne søger den udflugt, at de siger, at i begyndelsen var et bud om at opfylde jorden. Men nu, når jorden er opfyldt, er der ikke noget bud om ægteskab. Se, hvor smart de dømmer. Menneskenes natur bliver formet ved dette Guds ord, for at den skal være frugtbar, ikke bare ved skabelsens begyndelse, men så længe dette legemes natur består. Slik bliver jorden frugtbar ved dette ord. Jorden frembringer planter som så sig. På grund af denne forordning begyndte jorden ikke bare i begyndelsen at producere planter. Men markene er beklædt hvert år, så længe denne natur består. Ligesom menneskelige lover derfor ikke kan forandre jordens natur, kan hverken løfter eller en menneskelig lov forandre menneskets natur, uden ved Guds særlige gerning. Nu kommer vi tilbage til hovedtemaet.
I denne forfaldne og syndefulde verden tjener ekteskap også en sekundær hensigt, nemlig som middel mod synd. Vi går nu tilbage igen til Luthers definition af ekteskab, og her finder vi det igen. Eller i det mindste for at undgå utugt og synd, og være middel mod synd. Men hvis ingen barn følger, burde du likevel gå fornøjet med hustruen din og undgå promiskuitet. Man kan ikke tænke om ekteskab og formering og alt som sker der, uden at tænke på Luthers begreb og forståelse af arvesynd. Og man er ikke god nok i sig selv at undgå denne behov for ægteskab. Vi kan ikke skabe vores egen gerning, som de katolske har lært på denne tid, slik at vi ikke kan bruge nogle andre værker. Men vi trænger dringend Guds tilgivelse og hjælp og sine ordning for at komme igennem livet. Her vil jeg bare nævne, det var ikke bare der at Pavekirken på Luthers tid havde foragtet Guds forordning og skaberværk, når den sagde, at man måtte undgå ægteskab for at føre et helliggjort liv. Nej, i samsvar med Luthers forståelse af Pavekirken som antikrist, har kirken hindret mennesker fra den eneste gudgitte middel for at kontrollere og tøve syndig lyst og begær. Som Paulus skrev i 1. Timotheus brev, kapitel 4, disse forbyder at gifte sig. Desuden for Gud, hvad apostlen sagde, men kan de ikke leve afholdende, så lad dem gifte sig. For det er bedre at gifte sig, end at brænde af lyst. Men kirken fornægtede nu menneskets totale korruption og arvesynd. Kirken sagde i stedet for, at brændende mennesker kunne undgå ægteskab for at følge efter en falsk hellighed. De har bare udlægt så mange lever og ført mennesker til despair. Men ikke desto mindre. Selv om Luther anerkendte denne gudgitte brug af ægteskab, var det ikke noget, som skulle fejres for sin egen skyld. Det var heller ikke noget, som burde være kunstigt isoleret og skilt fra ægteskabets første hensigt. Nej, det blev et nødvendigt middel mod syndig lyst og begær for det faldne og korrupte mennesker. Likevel så står Guds gode værk i ægteskabet, at Luther også kunne snakke om, at Gud overser mænd og kvinders syndige bidrag til ægteskab på grund af sit eget store skaberværk der. Her må man tænke på trosbekendelsens første artikel. Og ægteskab og alt som Gud giver i ægteskab, det er ikke noget som vi giver til ægteskab. Det er bare Guds nåde. Om barn eller mat, som vi trænger, og alt som sker der. Og alt dette gør han bare af faderlig, guddommelig godhed og barmhjertighed uden min fortjeneste og værdighed. Og så betragter Luther ægteskab. Og nu kommer vi til begrebet kald. Ægteskabets ophøjelse som et helligt liv. Og her har jeg noget, vi snakker om kald i ægteskab, også kirken, miniatyr kirken i ægteskabet har vi bøn på borden. Og Luther, som han mistede sin datter, og denne udvikling, korset som lå på ham og Katarina, også Luthers forældrene og lydighed og disse ting, som man finder og man praktiserer i ægteskab og familieliv. Så det sidste punkt i Luthers lære om ægteskab og familie, som jeg vil snakke om i dag, er familiens unikke rolle i at fremme evangeliet. Som tidligere nævnt, var formering et centralt fokus for Luthers forståelse af ægteskab. Men det skulle ikke forstås slik, at ægtepar bare skulle få barn, og det var det. Nej, som Luther engang sagde, havde Gud ikke sendt en frelser, ville formering bare blive formering til død. Derfor,
det bare gjennom troen på og lydighet til Guds vilje for livet, både jordisk og det evige liv, at ekteskapet forklarning finder sin sande betydning. Men gjennom troen har hvert aspekt av ekteskap og familieliv betydning og værdi. I forbindelse med det vil jeg snakke om 2 ting. For det første vil jeg diskutere Luthers lære om familie som kirken i miniatyr. For det andre vil jeg snakke om Luthers lære om kald og dets påvirkning på familielivet. For at begynde med det første punktet kan vi nævne at begrebet familie som en miniatyrkirke ikke var specielt vanlig før reformationstiden. Selv om dette kunne peke på fraværet av rett forkynnelse og undervisning som definerte tiden før reformasjonen, det nok for oss i dag å legge mærke til at situasjonen i kirken ikke var veldig bra. For eksempel, når Luther og andre reformatorer organiserte besøk til kirker i Sachsen begynnende i 1528, præster var ofte uagtsomme, forsømmelige med sine embeder, eller de var dårligt uddannet. På lægmandsniveau var slutresultatet, at de fleste kristne ikke blev kendt med de mest grundlæggende trosartikler. Hvad skulle man gøre med en slik situation? Du husker at Luther skrev nogle små bøger i 1529 som hjælpemiddel til præster og lægfolk. Du kender disse bøger som henholdsvis den lille og store katekismen. Den store katekismen var specielt for præster for at hjælpe dem til at bedre forstå troens fundamenter. Den lille katekismen havde imidlertid et andet bestemt publikum. Husk dens begyndelse. Hvordan en familiefar på en enkel måde skal lære sit husfolk. Dette lille instruktionsnotat skulle ikke overses. Luther forstod at der ikke bare er kirkens præster og lærere, som har et åndeligt ansvar for folket. Andre deler også i dette ansvar. I familien er det specielt fædre, som har ansvar ovenfor Gud for oplæring i troen. Luthers lille katekisme anerkendte denne virkeligheden og bidrog til at genoprette dette gudgitte ansvar. Man kunne også forstå denne udviklingen som en udvækst af Luthers lære om det såkaldt universale præsteemnet og dens forklaring om de gudgitte gerninger og pligter som tilhører hele kirken. På denne måde var ægteskab og familie ikke bare kirken og samfundets grobund, de var faktisk troens barnehaver og grundskoler, fokuspunktet for videre erføring af evangeliet. Hvis du måtte begrunde denne lære om familiens rolle i samsvar med evangeliets forkyndelse med et eller 2 bibelvers, hvilke vers skulle du bruge? For mig vil jeg kanskje tænke på følgende vers. Lær den unge den vejen han skal gå, så viker han ikke fra den når han bliver gammel. Eller, Efeserbrevet kapitel 6, og dere fædre, væk ikke synde hos deres barn, men opdra dem med Herrens tugt og formaning. Og mens Luther ikke havde ignoreret disse versene og deres hensigt i forhold til familiens vigtige rolle for at videreføre troen, gik Luther til et andet sted for at begrunde og illustrere dette. Han pekte blandt andet på første Mosebok. Her, sagde han, har du ingenting andet end isolerte og slitende familier om Adam, Abraham, Isak eller Jakob. Du finder ikke den fineste kirkebygning, du finder hverken orgel og vakker kunst eller populære og anerkendte præster. Nej, du finder bare fædre, som tilbringer deres liv med arbejde, ofte i udlandet og i eksil, mens de gør sit bedste for at lede familierne sine på Guds styr og fortjene Guds løfte om den frelser som skulle komme. Jeg mener, at dette punkt fortjener ekstra tid, når vi vurderer vores egen situation. Gud har ikke givet kirkens præster og lærere og skulle gøre alt arbejde i denne kirke. Kirken findes
for at fortune evangeliet og forvalte sakramenterne, den findes for at binde og løse synd, og for at undervise mennesker i Guds ord og veje. Men det underlige ansvar for familien gav Gud til forældrene. Først og fremmest fædrene, men med hjælp og assistance af mødre selvsagt. Vi må også tænke på, at i vanskelige tider, og man tænker på oppressive regeringer i de sidste århundreder, eller kristne, som har blivet spredt bort fra den nærmeste menighed, har kirken ofte bestået i huset og familien, hvor Bibelen blev læst, bøn blev sagt, og salmen blev sunget. Luther forstår helt klart denne virkelighed. Nu som vi netop har snakket om familiens gudgitte funktion, vil jeg gerne gentage, at det som vi hørte, og det som vi snart skal diskutere, kaldbegrebet, begge direkte er udvoksninger fra Luthers reformationsindsigt. Vi snakkede tidligere om konsekvenserne for familien og ekteskapet af Luthers lære om at mennesket bliver retfærdiggjort ved nåde gennem troen for Kristi skyld. Vi vidste, at det førte til ophøring af klostersystemet. Det førte til præsteægteskab og så videre. Men der findes en videre, kanskje næsten ironisk udvikling, som kom ud fra denne lære. Mens klosterliv forsvandt, dukkede en ny hellig orden op i reformationssamfundet. I stedet for at have de tidligere hellige ordener, som førte til at mennesker måtte forlade verden for at tillægne sig Gud, blev det nu helt klart, at mennesket ved nåde alene er frigjort fra behovet om at tjene himmel med selvskabte gerninger. På grund af Kristi blod og tjenester er mennesket nu virkelig fri. Fri for at tjene ikke sig selv, men sin næste. For Luther var det klart, at slike jordiske gerninger i samfund, regering og i familien var Guds gerninger for at opretholde fred og give sit daglige brud og alle andre nødvendigheder. Det vil sige, Gud plejer at arbejde gennem og ved disse ting for at sørge for mennesket. Når en mor giver mat til hendes baby, er det Gud, som giver mat til babyen. Når en far jobber og sørger for familien sin, er det Gud, som giver dem deres daglige brød. Når et barn lærer lydighed mod forældrene sine, viser han egentlig frygt og kærlighed til Gud selv. Disse værker alle til behag for Gud, og er faktisk større end alle valgfarte, ædler, klosterliv og andre opfundne værk. Disse værk, enten de er i familien eller i samfundet, er jo ingenting andet end Guds værk selv. På denne måde førte Luthers lære om retfærdiggørelse ved nåde gennem troen til familiens ophævelse og til en forståelse af et guddommelige kald, også i disse ydmyke værk, som findes i familielivet. Og som eksempel på denne lære tager vi en bøn, som findes i Luthers familielige liv. Der har vi en mand, som er til Gud. Han siger, Gud, fordi jeg er vidst på, at du skabte mig som en barn, og at min krop har skænket dette barn, så er jeg også sikker på, at det har dit velbehag. Jeg bekender for dig, at jeg ikke er værdig til at vugge barnet, vaske dets blære, eller blive betroet omsorgen for barnet og dets mor. Hvor gladelig vil jeg ikke tjene din vilje, selv om de pligter bliver ansat for ligegyldighed og foragtes. Men dette begrebet af kald i tankene, lad os nu komme tilbage til ekteskapet en sidste gang. Denne gang snakker vi om nogle aspekter, som tilknyttes Guds værk i ægteskab og familie. Vi ser Luthers definition en gang til, og nu tænker vi om begrebet kald. For at ære Gud, og kalde på Gud i trængsel, når man træffer vanskeligheder, og opdra barn til Guds ære, og leve med en hustru i frygt for Gud, og bære også i gode dage, og også i tunge dage. Men vi betragter denne definitionen i lys af kaldbegrebet, kommer flere ting frem. For det første lægger vi mærke til, at disse værk i ægteskab og familie er gjort for at ære Gud.
Mens kirken i middelalderen rakte ned på ekteskapet og dets gjerning, så reformasjonen denne gjerningen som hellig og som til behag for Gud når de gjort i troen. Dessuten, i stedet for å lære at selvskapte verk skulle gjøres, gjerninger som verken hjalp samfunn eller sjel, lærte Luther og reformatorene at disse vanlige gjerninger, på grunn av at Gud har befalt og bekreftet dem, faktisk Gud til behag. Men vi må ikke overraskes av at disse verk blir motarbeidet av djevelen, verden og vår egen syndige natur. Derfor minner Luther sine hørere at disse verk aldri kommer uten vanskeligheter. Ekteskap og familieliv kommer aldri uten korset, tårnen og smerte. Ikke desto mindre vil ikke disse vanskeligheter føre til at vi forlater disse gjerningene, som skjedde faktisk av den katolske kirken i middelalderen. I stedet for skulle de føre til at vi råper på Gud, bekjenner våre synder og snur til ham i troen. På denne måten den gamle Adam tuktet, troen vår blir forsterket, og vi lærer å se på Gud i hver vanskelighet og stole på hans farlige omsorg. Dette begrepet om korset og kallet, i tillegg til Luthers lære om den guddommelige natur av disse verk, og at de gjøres til Guds ære, grunnleggende for Luthers forståelse av kall. Vi må også nevne at Luther praktiserte hva han lærte. I 1525 giftet Luther seg med Katarina van Bora. Gud velsignet dem med 6 barn. 4 vokste opp. Luthers familie opplevde sine egne vanskeligheter. De mistet 2 barn. De opplevde økonomiske vanskeligheter og irritasjonsmomenter, og alt som hører til ekteskap og familieliv. Men de hadde også et godt ekteskap, en liten påminnelse om det opprinnelige paradis som Gud har holdt, under korsets skygge gjennom generasjoner. Og en liten bemerkning til Luther har mye kommentarer, for all man finner det i den Tishreden, vår samtale. Og man finner det noe litt rart bemerkninger. Også om kvinner, for eksempel, og fru. Og av og til kanskje kommer du å høre noe, og du tenker, jeg liker Luther ikke mer. Det egentlig litt for sterkt for meg. Og jeg kan ikke si akkurat det som stod i Luther sitt hold. Men jeg leste en gang en artikkel, og punktet av dette artikkel var at vi må tenke i denne situasjonen. De satt på bordet der, og de spiste, og de har snakket. Og hvem var også der? Som kanskje har brakt mat til bordet der. Som satt der mens de har snakket. Luther sagt flere av disse ting, mens Katarina var der. Og når man tenker om det, det så en vits. Det et slags vits, kanskje. At han sa det, ja. Men han sa det med en, på engelsk, with a nod and a wink. Du kunne ikke det med alvorlig. Han hadde ikke kunnet det også. Så til slutt, selv om det mye mer som kanskje kunne vært sagt, og som har blitt sagt andre steder, var det mitt mål å snakke om 3 sentrale og viktige temaer i forbindelse med Luther, ekteskap og familie. Kort oppsummert har vi i ettermiddag hørt hvordan Luthers lære om ekteskap og familie springer ut fra hans lære om rettferdiggjørelse ved nåde gjennom troen for Kristi skyld, så vel som hans forståelse av sola scriptura, skriften alene, som den eneste norm og kilde til kristen tro og liv. Konklusjonen på denne observasjonen forenklet sagt å si
at Luthers syn på familie og ekteskap ikke var noget kulturelt, som hang igen fra middelalderen. Nej, den var ingenting andet end den naturlige konklusion på hans lære om skriftene. For det andre hører vi nu, hvordan Luther var vægt på den guddommelige indstiftning og formål til ægteskab. Specielt noterede vi, hvordan han insisterede på ægteskabet som grobbunden og stedet for opdragelse af kirke og samfund, og også som medicin mod syndefulde lyster. Til sidst diskuterede vi Luthers forståelse af familie og ægteskab som kirken i miniatyr, og hvordan denne forståelse naturligt opstår fra at følge Luthers lære om kald, til og med mens vores kald bliver levet ud i bøn under korset og Gud til ære.